10 hurtige facts, du ikke vidste om København. Fact nummer 1. Den lille havfrue ligger i København, og den lille havfrue blev opstillet i august 1913 på Langelien Kaj i København. Fact nummer 2. Den lille havfrue er opkaldt efter H.C. Andersens historie Den lille havfrue, samt en af de kendteste historier, som H.C. Andersen har lavet. Fact nummer 3. Københavns fodboldklub hedder FCK og er Danmarks bedste klub fra dog lidt tid siden. Det var med i Champions League, og plus de vandt over Manchester United og tabte over Manchester City, desværre. Fact nummer 4. København dækker et areal på ca. 183,20 kvadratkilometer over på Sjælland. Fact nummer 5. København er Danmarks hovedstad, og der bor omkring 632.340 mennesker i København. Fact nummer 6. FCK ligger i Superligaen på 3. pladsen, Brøndby 2. pladsen og FC Midtjylland 1. pladsen. Hvad fanden? Hvor er I ved? Fact nummer 7. Strøget er kendt for shopping, hygge, og der er mange mennesker. Fact nummer 8. København er kendt for Tivoli, Kongens Have, Den lille havfrue, Strøget og mange mennesker, samt det er Danmarks hovedstad. Fact nummer 9. København ligger på landsdelen Sjælland, der ligger øst for Jylland, som betragtes som nummer 3 landsdel i Danmark. Fact nummer 10. Tivoli blev grundlagt i 1843 af journalisten George. Arealet på Tivoli er 82,717 kvadratmeter. Der er 30 forlystelser, der er vilde forlystelser og til lidt mere stille og rolige personer. Tusind tak, fordi I så med på den her video, og husk like og subscribe for mere content. Husk altid det. Det er vores motto.